Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er fredagsvideoen. Det her er om fredagen lige giver dig et lille tip til syning eller tilskæring. Så hvis du har tid til at sy i weekenden, så får du lidt at arbejde med. I dag der skal vi se på symønstre, på gode symønstre og på, hvordan du kan få endnu mere ud af dem. Også efter du har tilrettet og har fået en god pasform ind i dem. Og det kan du ved at stjæle designlinjer og forskellige detaljer fra det ene gode symønstre til det andet. Og det jeg vil vise dig, det er med udgangspunkt i nogle af mønstrene fra Kom godt i gang med at sy. Kurset, hvor du får nogle mønstre med i kurset, og også får guides til, hvordan du tilretter. Hvordan du så, når du har tilrettet nogle af dem, kan snuppe designdetaljerne fra andre mønstre over på dem, så du ikke behøver at starte forfra med tilretninger hver eneste gang. Især hvis du har nogle lidt mere komplicerede tilretninger, du skal have ind i dine symønstre, så kan det være rigtig rart at nogle gange kunne tage en lidt nemmere genvej. Og det kan også være rigtig fint, hvis nu du har tilrettet dem alle sammen, eller har flere mønstre derhjemme, du har fået tilrettet og har fået til at passe dig rigtig godt, at du så forholdsvis nemt kan kombinere dem og stjæle detaljer fra dem på kryds og tværs og lave endnu flere gode modeller, uden at skulle starte forfra med at tilrette. Så det vi skal se på i dag, det er blusen her, som er fra online-kurset. Og det er sådan en løs bluse, uden så meget façon. Den har lidt form i siden, og den har et brystindsnit, fordi det er vævestof. Men ellers har den ikke noget form bygget ind, så der er ikke nogen indsnit her. Den har en V-hals, og så har den ærmerne herude. Hvis man gerne vil lave om på den, så kan man gøre det, som vi har gjort med den, jeg har på her. Ærmet er kortet af til 3/4 ærme. Det er tegnet ind på mønstret, så det er nemt at gøre. Men så har jeg syet indsnit i den her i taljen, både foran og om på ryggen, for at få den til at være mere figursyet og komme tættere ind til kroppen. Og det er især rart, når man, som jeg tit gør, putter bluserne ned i nederdelen, fordi så kommer der lidt ekstra, der sidder rundt her og lige giver den her bluse-effekt, uden at det sådan bliver stort og voldsomt. Og det kan være meget rart. Og det kan også være, at du bare slet ikke er til de her løse designs, der godt kan blive lidt firkantet og lidt kasset, men at du heller lige vil have det ind og være figursyet, uden at det sådan bliver super tæt. Og det er det, den her bluse den er blevet til. Og måden, vi har gjort det på, det er, at vi har taget et andet mønster fra kurset, som er den klassiske kjole, der hænger her. Den har nemlig indsnittene både foran og bagpå, og dem kan man simpelthen tage og putte over på blusemønstret, hvis man ved, hvordan man gør. Og det ved du lige om lidt, når du har set resten af den her video. Så det vil jeg vise dig, hvordan du gør. Du kan også gøre det den anden vej, så du kan tage noget fra blusen og putte over på kjolen. Hvis du for eksempel synes, kjolen er helt fantastisk, og du har tilrettet den, men du vil gerne have ærmer i, så har du et problem her, fordi vi har kortet den af, så den ikke når helt ud til skulderen, så du kan ikke sætte et ærme i den, som den er. Men hvis du bruger samme teknik, som jeg viser dig lige om lidt, så kan du tage det sidste stykke på skulderen her fra blusen og lægge over i kjolen, og så kan du bruge blusens ærme og sy i, fordi det passer sammen. Halsudskæringerne kan du også tage fra kjolen til blusen og fra blusen til kjolen og fra andre symønstre og kombinere sådan, så du kan have nogle silhuetter, som er tilrettet, og du kan have nogle halsudskæringer, du ved, klæder dig, og kombinere dem på kryds og tværs, uden at skulle starte forfra hver eneste gang. Så det er det, jeg vil vise dig lige om lidt i videoen her, nede på mønsterpapiret, hvordan du sådan helt lavpraktisk gør det her med at snuppe designdetaljer fra et mønster til et andet. Så for at kunne lave det trick her med at snuppe designs fra et symønster til det andet, så skal man have styr på nogle forskellige linjer. Og her der er min mappe med udprint prøver arbejdsark fra Kom godt i gang med sykurset. Og et af arbejdsarkene, det er det her. Og her der kan du se, hvad det er for nogle linjer. Taljelinje, hoftelinje, brystpunktet, som er super vigtigt. Hvad det er for nogle indsnit, der er på mønstret. Og selvfølgelig midt for og midt bag linjerne. Det er de linjer, der ligesom skal være i et godt symønster. Og når du har de linjer i din mønstre, så har du, styr på, hvor du er i forhold til din midt-forlinje, som hænger sammen med brystpunktet, som hænger sammen med skulderen og skulderens hældning. Og når du ligesom har styr på skulderen, brystpunktet og midt for, og på bagstykket midt bag
taljen, så kan du rette op, og så kan du simpelthen lægge mønstrene oven på hinanden, og så nuppe de her forskellige linjer, som ærmegab og halsudskæring. Så når de ting de er i et symønster, så er det et godt symønster, fordi så kan du arbejde med det. Og det første, du gør, når du starter på et nyt mønster, det er, at du syr dig en prøvemodel, som du tilretter. Og her der kan du se mit tilrettede mønster af blusen her. Så på forstykket er der ikke sket så meget. Der har vi sænket ærmegabet en lille smule. På bagstykket her er der sket en hel masse heroppe omkring det øverste af ryggen. Og noget af det er mere kompliceret end andet. Det går vi ikke ind i nu. Men det er ligesom alt det her, der er gået igennem i tilretningerne. Og når man har styr på alt det, så er pasformen på plads. Og det er jo det, der er det væsentlige. Og det vil være fedt at slippe for at lave alle de her mere eller mindre komplicerede tilretninger, hver gang man starter med et nyt mønster. Og det er lige præcis det, vi kan gøre på den her måde. Så du tilretter, du har det tilrettede mønster, og så tegner du det af. Og det er det, jeg har gjort her. Så her der står vi med en kopi af mit tilrettede mønster til blusen. Så det her det passer, og det har designet fra blusen. Og det jeg så gerne vil med det nu, det er, at jeg gerne vil stjæle lidt. Blandt andet indsnittene hernede fra kjolemønstret. Og kjolemønstret, det har jeg liggende her. Så det ruller vi lige ud. Og så har vi bagstykket på kjolen her. Og vi har bagstykket på vores bluse, som er tilrettet. Og det vi så skal, det er, at vi skal have taljelinjen og midtbaglinjen til at passe med taljelinjen og midtbaglinjen på kjolemønstret. Fordi så ved vi, at de ligger, hvor de skal, og så kan vi snuppe indsnittene her og tegne igennem til vores blusemønster. Så skal jeg lige se, den størrelse 42, jeg har taget udgangspunkt i, så den ligger her. Så jeg lægger min taljelinje oven i størrelse 42 her på kjolen. Og så sørger jeg for, at min midtbag ligger oven i den midtbag, den skal ligge i her. Fordi taljen, den er vinkelret på midtbag. Og når linjerne er der, så er de nemme at få linet op og få til at ligge, som de skal. Så kan du lige tage et par mønstervægte og lægge på, så det ikke flytter sig. Fordi hvis du kommer til at flytte rundt med det, efter du har fået det til at passe her, så kommer det til at blive skævt, og så kommer det ikke til at passe alligevel. Og så skal vi have fundet de indsnit, der hører til størrelse 44, eller størrelse 42. Og de starter her inden fra midt bag, så 34, 36, 38, 40, 42, den ligger der. Og den ligger der. Det kan være svært at se, når der ligger så mange indsnit, som der gør her. Men du kan finde yderpunkterne på dem. Og så kan du tegne midterlinjen imellem dem, fordi den vil være lige, og den vil være vinkelret på taljen. Og så skal du have tegnet bredden ind, og måske kan du se den herude. Og hvis ikke du kan, så kan du finde en af de størrelser, hvor du kan se det. Måle den. Den er 3 cm, det her indsnit. Og så simpelthen afmærke det på hver side her. 1,5 cm ud på hver side, fordi indsnitten altid er fordelt over midterlinjen. Og så, når man gør det, så kan man nemmere se igennem, at det var der, markeringerne de var. I den farve, som den her størrelse nogle gange har. Og så kan du tegne hele indsnittet igennem. Og så det kopieret med over på min bluse, sådan så jeg kan sy det og få den her form i blusen, jeg gerne vil have. Og vi gør det samme her med det andet indsnit. Og i nogle mønstre er der 2 indsnit, og i nogle er der kun 1 på ryggen. Men når du har et mønster, der har den pasform, du gerne vil have det til at have, her der er kun 2, så er det sådan set ligegyldigt, om der kun er 1 eller om der er 2 indsnit. Og hvordan linjerne ellers er, så er det væsentligt, at du får det kopieret over til de rigtige steder på det mønster, hvor du gerne vil have det over på. Og det er altså det, du sikrer dig ved at have styr på de her linjer. Så nu har vi fået indsnittene med herfra.
og kan sy dem i blusen, sådan så vi får den til at blive mere figursyd på ryggen. Forstykket vil vi også gerne have med, fordi der er også et indsnit her på kjolen, vi gerne vil have med over i blusen. Og på forstykket, der har vi brystpunktet at gå ud fra. Og på de her mønstre, som vi laver her hos Skaberlyst, så sidder brystpunktet det samme sted i alle størrelser. Nogle gange så flytter det sig lidt. Hvis ikke du har dit brystpunkt, så kan du tage midterlinjen af brystindsnittet og midterlinjen af taljeindsnittet og forlænge. Og der, hvor de mødes, der sidder dit brystpunkt. Så du kan tegne det ind på symønstre, hvis ikke det er tegnet ind i forvejen, hvis du har brystindsnit og taljeindsnit. Og så kan du lægge mønstrene oven hinanden her i brystpunktet. Og så få midtforlinjen og taljen, den var der. Så du bruger taljen som en tjeklinje, og du har din midtforlinje at rette op efter. Og så skal det passe her i brystpunktet. Og så kan vi gøre det samme igen. Her der ligger indsnittene det samme sted, så vi kan forbinde yderpunkterne for at have længden på det. Og så skal vi finde der, hvor de krydser, og det kan være svært at se i de her, hvor der ligger mange størrelser oven i hinanden. Og hvis ikke der er den store forskel, så simpelthen bare sørg for, at du måler det samme ud på hver side af midterlinjen, sådan så indsnittet bliver lige bredt på hver side af midten. Og så kan du tegne det ind. Og så har du fået indsnittet med her på forstykket også, og kan sy det. Og kan få den her figursyde silhouette i blusen. Her der kan du også se halsen og ærmegabet. Så vi flytter den lidt her. At når vi har lagt det op her, så de passer sammen. Vi sætter et par vægte på. På samme måde som du kan snuppe indsnittene, så kan du også snuppe halsudskæringerne. Der er lidt forskel i modellerne her. Og det her er jo også mit tilrettede mønster, så skulderhældningen er ikke længere præcis det samme her. Men alligevel så kan jeg gå ind og sige, hvis jeg gerne vil have halsudskæringen fra kjolen, tegne den med ind på mit tilrettede blusemønster, så går kjolens skulder her, men det gør min ikke, den går heroppe, så der vil jeg blot forlænge halsudskæringen op, sådan så det passer med det punkt, der er i mit tilrettede mønster. Men det kan du fint justere hen til der, hvor det skal være selv. Og så har du stadig hele designet fra halsudskæringen fra kjolen her. Så på den måde kan du snuppe den ene halsudskæring over på det andet mønster. Men du kunne også sige, at du havde kjolen og gerne ville have V-halsen her fra blusen over i den. Og så simpelthen forhøje midt for, vil det være her i mit tilfælde. Og så få tegnet den her linje over på kjolemønstret, for at få lavet en V-hals i kjolen. Og på samme måde herude i ærmegabet. Kjolens ærmegab sidder herinde. Så hvis nu jeg gerne vil lave blusen om til at have samme strop, som kjolen har, så kunne jeg gøre det. Men jeg kunne også bygge den her del på min kjole. Og på den måde få den til at komme helt ud til ærmegabet, så jeg kunne sy en ærme i. Så den her lille bane kan enten blive taget af blusen eller blive lagt på kjolen, alt efter hvad det er, du gerne vil. Det samme med halsudskæringerne. Dem kan du stjæle fra forskellige mønstre, indsnit og hvad der ellers er af detaljer. Men det vigtige er, at du retter op efter din midtfor, din talje, og har styr på dit brystpunkt, fordi så passer højderne i det, og de små forskelle, der er, der retter du ind efter dit tilrettede mønster selvfølgelig, så det bliver designet, du stjæler, og pasformen, du bevarer. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du bliver inspireret til at nogle gange gå den lidt lettere vej og tage nogle af de gode symønstre, du allerede har tilrettet og kombinere på nye måder, så du får nye modeller ud af det og får nogle detaljer over i nogle silhuetter og nogle pasformer på sådan en forholdsvis nem måde. Så god fornøjelse med det, og tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses igen i næste fredagsvideo.